De fleste ved, at køer udleder meget metangas, men hvorfor gør de egentlig det? Man skulle måske tro, at det var koens prutter, der var det største problem, men det er det faktisk ikke. Det er koens bøvser. En ko har fire maver, som jo er lidt specielt. I den første mave, som hedder vommen, bliver fibrene omsat. Det er den mave, hvor der ligger nogle specielle bakterier. Vommen er forrest i fordøjelsessystemet, så gasserne fra den bliver ophobet som bøvser. Koen udskiller op til 500 liter metan om dagen.